I den næste halve time vil jeg gerne give jer en introduktion til intelligent inddrivelse af gæld. Det gør det muligt for os at foretage en forudsigelse af, hvilken gæld vi med størst sandsynlighed kan inddrive, hvor stort det beløb, samt hvilken inddrivelsesform, så vil give det bedste resultat. Mit navn er Henrik Hammer. Jeg arbejder med prædiktiv analyse i IBM Business Analytics. Og når vi normalt afholder webinarer, så henvender vi os som regel til en bestemt industri, privat eller offentlig, eller til en bestemt funktion i organisationen. Intelligent gældsinddrivelse vil være anvendelig på tværs af brancher, og vil være interessant for alle, der er ansvaret for eller arbejder med gældsinddrivelse. Efter webinaret vil du have fået en forståelse af intelligente metoder til gældsinddrivelse, samt hvorledes det eventuelt kunne forbedre bundlinje og likviditet i netop din virksomhed. Den stigende gæld i samfundet har stor mediebevågenhed. Vi står midt i en økonomisk krise, hvor stigende antal privatpersoner og virksomheder oplever økonomiske problemer. 5% af voksne danskere er i dag registreret som dårlige betalere. Der er et stigende antal konkurser blandt virksomhederne, og hertil presses mange virksomheder på likviditeten, fordi deres debitorer overskrider betalingsfrister eller ikke betaler. Hvad gør man i en sådan situation, når man arbejder med gældsinddrivelse? Skal man ansætte flere folk? Skal man betale flere penge for at få andre til at inddrive gælden? Eller skal man vælge at afskrive en voksende del som et tab? Jeg har besøgt f.eks. en større fremstillingsvirksomhed, hvor posten dubiøse debitorer var ved at nærme sig 1 milliard danske kroner. Nogle virksomheder anvender moderne analysemetoder til at opnå en større effektivitet i gældsinddrivelsen. En af dem er en virksomhed, som vi alle er kunder hos og har et forhold til, nemlig skat. Så i det følgende vil jeg gerne gennemgå, hvordan skat har arbejdet med intelligent gældsinddrivelse. Skat er ved at etablere en fuldt automatiseret inddrivelsesproces, som væsentligt vil forenkle inddrivelsen af mere end 8,5 milliarder euro i restancer fra mere end 600.000 borgere og virksomheder. Og vi har beskrevet, hvordan skat har gjort i en case, som både findes på dansk og engelsk, og som vi kan sende til jer, hvis I skulle ønske flere detaljer. Og selvom den løsning, som skat er ved at etablere, er meget omfangsrig, så er teknologien og metodikken bag blevet tilgængelig som en cloud-baseret løsning. Her kræves der blot data og en browser for at komme op og køre. Det vil jeg fortælle om lige om lidt. Så lad os starte med at se på skats udgangspunkt. Vurderingen af skatter i Danmark har været en effektiv online-proces i flere år, så skat begyndte at undersøge, hvorfor inddrivelsesdelen stadig var så manuel. Da alle kommuner samtidig videresender et stigende antal udestående fordringer fra borgerne til skat, oplevede skat et stigende pres på de 1.500 medarbejdere, som er ansvarlige for indskrivningen. Udgangspunktet var, at alle sager, store og små, skulle gennemgås manuelt. I de fleste tilfælde er nogle få breve, e-mails eller sms-beskeder sandsynligvis nok til at påminde en skylder til at betale. Det kan håndteres helt automatisk med moderne analysemetoder. I mere vanskelige tilfælde er skat måske nødt til at besøge personen personligt eller følge skyldneren over en længere periode. Skats eksisterende kriterier for, hvem man skulle inddrive hos, var imidlertid unøjagtige. Hertil var det en manuel proces at beslutte, hvordan gælden skulle inddrives. Det vil sige sms, brev, telefon, fode, etc. Så der var behov for en løsning, der kunne effektivisere og automatisere inddrivelsen af gæld. Udfordringen var da at finde en måde til automatisk at forudsige en skyldners sandsynlige adfærd, og derefter tildele dem et bestemt spor, som vil kunne håndtere inddrivelsesprocessen på den bedst mulige måde. Så projektholdet hos skat, de udarbejdede 3 såkaldte prædiktive modeller til formålet. På denne slide kan vi se, hvordan man opbygger en prædiktiv model, som kommer fra data til forudsigelser og visualiseringer i 4 trin. En prædiktiv gældsinddrivelsesmodel bliver til ud fra historiske data om aktiver, økonomiske forhold og betalingsadfærd hos skyldneren. Den bygges ved hjælp af moderne statistiske værktøjer. Når modellen er bygget i trin 1, bliver den i stand til at forudsige fremtidig skyldneradfærd for nye data i trin 2. Skat udarbejdede 3 prædiktive modeller. En for enkeltpersoner,
En for enkeltmands virksomheder og en for virksomheder. Første trin var at indsamle alle oplysninger, der kunne være relevante for forudsigelsen af en skyldners adfærd. Dette gav 2700 variable i undermodellen for enkeltpersoner, inklusiv alt fra størrelsen af skylderens familie til mærket og modellen af dennes bil. Dernæst forsøgte holdet at afklare, hvilke af disse variable, der var vigtigst. Det endte med, at modellen bestod af 15 variable, som viste sig at have den største forudsigelseskraft. På denne slide kan vi se de foreløbige resultater, som Skat har opnået. Resultaterne er baseret på data for de seneste år, hvor Skat ved, om fordringen er blevet inddrevet eller ej. Man har så kunnet sammenligne med den forudsigelse, som den prædiktive model har leveret for den enkelte person eller virksomhed, så man kan se nøjagtigheden af modellen. Modellen for personer kunne forudsige sandsynlighed for inddrivelse med 70% nøjagtighed. Og det er sammenligneligt med modeller anvendt af flere banker. Og her skal man tænke på, at Skat ikke selv vælger sine kunder, som en bank gør, så det er en god forudsigelsesgrad. Skat har også udarbejdet en model, der forudsiger konkurser, således at man kan nå i god tid og inddrive eventuelle fordringer. Modellen kan ved at udtage 20% af virksomhederne indfange 92% af konkurserne. Så det er en omfangsrig besparelse, man dermed får. Hver forudsigelse er på virksomhedsniveau eller personniveau, og der er tilknyttet en forudsigelse for hvilken metode, der vil være bedst til at inddrive den pågældende fordring. For eksempel sms, brev, telefon, personligt besøg, etc. Når systemet er etableret, forventer Skat at kunne frigøre, hvad der svarer til 134 fuldtidsstillinger til mere værdiskabende roller. Så vidt om skat og gældsinddrivelse. Nu skal vi se kort på, hvad man generelt får ud af at arbejde med prædiktiv analyse. Markedsanalysevirksomheden Nucleus Research har interviewet en lang række virksomheder, der anvender prædiktiv analyse til at skabe bedre forretningsresultater. De fleste af os er bekendt med det historiske perspektiv. Hvad skete der sidste år eller sidste måned? Vi kan betragte dette som information set i bakspejlet. Men hvad med fremtiden? Hvad sker i morgen eller i næste måned? Den information kan vi stadigvæk nå at agere på, så den har stor værdi for os. Desværre bruger mange utrolig primitive metoder, når der taler om fremtiden. Der bliver lavet mange gennemsnits og skøn via mavefornemmelsen. Til trods for, at metoder til præcise forudsigelser har eksisteret de sidste til 15 år. Nucleus Research har estimeret, at for hver dollar, der investeres i prædiktiv analyse, får ca. $10 retur. Det er en god investering. Og anvendelsesmulighederne er mange. Gældsinddrivelse er blot et eksempel. Mange virksomheder anvender prædiktiv analyse til forudsigelse af kundeafgang, marketingrespons, nedbrud i produktionen eller kriminalitet. Anvendelsesmulighederne er mange. Så når nu prædiktiv analyse er så godt, hvorfor bruger alle det da så ikke? Det er jo et relevant spørgsmål at stille. Vi kan se nogle af de faktorer, som hidtil har forhindret udbredelsen. Som et hvert andet konventionelt system er der nogle software- og hardwareomkostninger og nogle konsulenter, der skal aflønnes. Der er endvidere behov for analytisk ekspertise til opbygningen af de prædiktive modeller. Ikke alle virksomheder har nem adgang til dette. Hertil er der afhængighed af, at dette kan prioriteres af IT, samt at der tilvejebringes et IT-budget til formålet. Og for at imødegå disse udfordringer, så har IBM i dag flere forskellige leverancemodeller for prædiktiv analyse. IBM har til dags dato hjulpet virksomheder med at gennemføre mere end 20.000 prædiktive analyseprojekter. For at øge udbredelsen og tilgængeligheden har vi nu 2 leveranceformer. Via et konventionelt projekt, hvor løsningen kører hos den enkelte virksomhed. Den anden form er via en cloud-baseret tjeneste. Vi kalder den tjeneste Analytic Answers, for alt hvad man behøver for at få et analytisk svar tilgås som en tjeneste via en webbrowser. Det vil sige, at man slipper for at investere i IT-systemer, konsulenter og analytikere for at kunne opnå de fordele, der er ved prædiktiv analyse. Og den leveranceform, som jeg vil fokusere på nu, det er Analytic Answers, det vil sige den cloud-baserede tjeneste. Her får man tilgang til samme teknologi, som den Skat for eksempel anvender og har installeret in-house,
men nu som en cloud-tjeneste. Og inden jeg viser en demo, så lad os kort se på, hvordan Analytic Answers fungerer helt overordnet set. Analytic Answers er prædiktiv analyse via en webbrowser. Den prædiktive model bygges af folk hos IBM med analytisk ekspertise og erfaring fra gældsinddrivelse. Den er baseret 100% på virksomhedens egne data, og vi vil starte med en ønskeliste over data, vi gerne vil have. Nogle af disse data vil virksomheden råde over. Måske har den andre data, som den gerne vil have med, men som ikke står på ønskelisten. Så vi har en dialog omkring, hvad der giver mest mening i forhold til vores best practice og erfaringer inden for forudsigelse af gæld. Når IBM har fået data, bygger IBM den prædiktive model og gør den tilgængelig for virksomheden som en abonnementsbaseret tjeneste. Alt dette konsulentarbejde foretages uden beregning for virksomheden. Virksomheden betaler udelukkende et månedligt abonnement for at få leveret analyser. Hvad kræves der så på kundesiden? Der kræves 2 ting. Der kræves, at man har historiske data af en tilstrækkelig kvalitet, og det har man som regel inden for gældsinddrivelse, og det hjælper vi med at tjekke. Og så kræves det, at man har en webbrowser til at tilgå tjenesten. Så man sparer således alle investeringer i software, hardware, sikkerhed, backup, alle udgifter til konsulenter, ansættelse af analytikere, uddannelse, ressourcer hos IT-afdelingen, etc. Til gengæld for en fast månedlig abonnementsydelse. Og rent fysisk ligger data i IBM's store EU-datacenter i Tyskland, som har nogle af EU's strengeste regler for beskyttelse af persondata. Så nu kan jeg godt tænke mig at vise jer en demo af løsningen. Det er først et kort blik på de data, som virksomheden har på skyldnere, og som den gerne vil have procenter på skyldnerniveau. Hvad er sandsynlighed for inddrivelse? Hvor stort et beløb kan jeg inddrive? Og hvad er den bedste metode til det? Så det her regneark kigger vi kort på, så uploader vi det til Analytic Answers, og så går der et kort stykke tid, så får vi vores svar tilbage. Vi får faktisk nogle nye kolonner på vores regneark på kundeniveau, hvor vi kan se de her sandsynligheder. Derefter så går vi ind i et visualiseringsværktøj, og vi anvender et visualiseringsværktøj til det her, som hedder Cognos Insight. Det kan man downloade til personlig brug gratis. Det kan også være, at I har jeres eget visualiseringsværktøj i jeres virksomhed. Det giver store fordele at tage et regneark ind i et visualiseringsværktøj for at få noget bedre indsigt i de her data. Og det gør det også inden for gældsinddrivelse. Så jeg vil nu skifte til at vise min skærm, så der kommer et kort ophold på jeres skærm, før I kan se min demo her.